ikke bare forkert for ja. To gammeldags forkert. Værsgo og tage plads. Det, jeg skal byde velkommen til i dag i Beskæftigelsesudvalget, det er, at vi har et åbent samråd med beskæftigelsesministeren om danske virksomheders adgang til arbejdskraft. Og det er via almindelig del af spørgsmål A.D. Velkommen til beskæftigelsesministeren og hans følge. Og velkommen til udvalgsmedlemmerne. Og vi har også nogen, der sidder på Teams. Det har vi besluttet, at vi gør frem til sommer. Så kigger vi på det igen, om det er nødvendigt. Behov for det. Men i hvert fald nu, så gør vi begge dele. Og derfor skal jeg også byde velkommen til de mange tv-seere, som vi plejer altid at have til vores møder. Og der er også chance for at blive genudsendt, hvis ikke man lige kan være med nu. Så det er rigtig godt. Det er stillet et samrådsspørgsmål. Det er Hans Andersen, der har gjort det. Der er afsat en time til samrådet. Og derfor vil jeg give noget ord til dig, Hans Andersen, for at motivere samrådet. Værsgo. Tak for det, og tak til beskæftigelsesministeren for at møde op her i samrådet i dag. Venstre har indkaldt til dette samråd, fordi vi mener, at ministeren og regeringen svigter deres ansvar over for de mange danske virksomheder over hele landet, som ikke kan få den fornødne arbejdskraft. Den akutte mangel på arbejdskraft mange steder i Danmark har store konsekvenser for blandt andet de berørte serviceerhverv, som for tredje måned i træk melder om mangel på arbejdskraft. Og heraf, rekorden på mangel på arbejdskraft har været værst i august. 8 ud af 10 hoteller, altså hele 80% af landets hotelindustri, kan ikke skaffe den fornødne arbejdskraft, så de kan drive hoteldrift, som de er dygtige til og ønsker. Og lignende store rekrutteringsudfordringer gør sig jo ligeledes gældende inden for vidensservice, transport, industri, samt i bygge- og anlægsbranchen. Situationen er selv klart dybt alvorlig. Og i den forbindelse vil Venstre gerne kvittere for regeringens reformudspil Danmark kan mere 1, hvor den forsøger at komme med forslag til at skaffe flere hænder og hoveder på arbejdsmarkedet. Problemet er bare, at regeringen med det udspil jo kun akkurat går i nul, for resultatet af regeringens forslag er jo, at beskæftigelsen øges med 10.000 mennesker, og når regeringens allerede gennemførte politik omvendt reducerer beskæftigelsen med 10.000, er der jo tale om et vaskeægte nulsumsspil. Derudover løser regeringen ingen problemer med mangel på arbejdskraft på den helt korte bane. Altså regeringens udspil giver jo ikke ekstra arbejdskraft i 2022. Regeringen er i gang med trepartsforhandlinger, som jeg har i hvert fald forstået, og jeg er endnu til gode at se, hvad der kommer ud af det. Så hvad vil beskæftigelsesministeren og regeringen gøre ved det her nu? Ikke bare først i 22 og i 23, men nærmere bestemt i morgen. Venstre vil tilbage på sporet. Vi har fremlagt flere forslag til, hvordan vi skaffer flere hænder og hoveder. Vi har blandt andet foreslået, at flere indvandrere kommer i arbejde. Vi har foreslået at sænke dimittendsatsen og øge beskæftigelsesfradraget og at sikre bedre adgang til international arbejdskraft. Konsekvenserne er, at virksomheden ikke har adgang til den kvalificerede arbejdskraft, der er så afgørende for, at de kan blive ved med at skabe vækst, og danske arbejdspladser er jo rigtig mange. Det koster velstand, begrænser vores muligheder for at gøre alt det, vi gerne vil, prioritere vores fælles velstand og velfærd, og investere i nye, gode danske arbejdspladser. I dag er vi her for at høre, hvad ministeren vil gøre ved den del, der handler om arbejdsudbuddet, som jo er helt uholdbart. Det er simpelthen ikke godt nok, og derfor har vi i dag bedt ministeren om at svare på det konkrete samfundsspørgsmål, som lyder: vil ministeren redegøre for, hvilke initiativer regeringen vil tage nu og her, for at sikre, at danske virksomheder har adgang til den arbejdskraft, de har brug for, og som er blevet aktualiseret over sommeren, hvor vi har hørt om flere virksomheder, som må sige nej til ordre, fordi de ikke har den fornødne arbejdskraft? Tak. Tak, Hans, for den motivering. Så giver vi ord til beskæftigelsesministeren for besvarelse. Værsgo. Tak for det. Tak til udvalget, og ikke mindst også tak til Hans Andersen for at indkalde til det her samråd i dag. Emnet er mangel på arbejdskraft, og det har jeg glædet mig til at diskutere. Det er et, som her Hans Andersen også er inde på, et meget aktuelt emne, som optager regeringen og som selvfølgelig også fortjener demokratisk debat. Og det er jo på mange måder paradoksalt, at vi sidder her i dag. For ikke så lang tid siden så rasede coronakrisen, og der var stor usikkerhed om, hvad fremtiden ville bringe.
Nu sidder vi så her i et samråd og drøfter manglen på arbejdskraft. Det vidner jo alt sammen om en økonomi og et arbejdsmarked i voldsom fremgang. En fremgang, som i min optik bygger på den danske håndtering af pandemien. Danskerne, virksomhederne, arbejdsmarkedets parter, lønmodtagerne og Folketinget var alle med til at tage ansvar, da det virkelig galt. Og det har bragt os sikkert igennem krisen, og vi ser nu ind i en markant lysere fremtid. Med det økonomiske opsving er der fulgt en stigende efterspørgsel på arbejdskraft. Ledigheden den falder, og efterspørgselen hos virksomhederne den stiger. Selvom fremgangen er meget, meget positiv, så skal vi selvfølgelig også handle på de udfordringer, som vi ser her nu. Hvis virksomhederne ikke kan få de hænder, som de har brug for, så taber vi alle sammen, og det har vi ikke råd til. Regeringen følger situationen og meldingerne om mangel på arbejdskraft nøje, og regeringen er naturligvis klar til at handle. Derfor har regeringen indkaldt arbejdsmarkedets parter til trepartsforhandlinger om netop mangel på arbejdskraft. Målet er sammen at finde initiativer, der her nu kan skabe bedre match mellem ledige og virksomheder, der efterspørger arbejdskraft. Regeringens tilgang er, at vi skal bruge opsvinget klogt. Vi står nemlig med en enestående mulighed for at få endnu flere ind på arbejdsmarkedet. For selvom ledigheden er faldende, har vi stadig ledige hænder i Danmark. Både jobparate ledige og ledige lidt længere fra arbejdsmarkedet. Regeringen er derfor gået ind i trepartsforhandlingerne med et ønske om at skabe bedre match mellem ledige og virksomheder. Og hvis vi kan blive bedre til det, vil det være en gevinst for både den enkelte ledige, for virksomhederne og samfundet som hele. Og det er en chance, vi ikke må forpasse. Så når Venstre lige om lidt foreslår, at vi sætter beløbsgrænsen ned, så er jeg selvfølgelig også bare nødt til at sige, at det ikke ligger øverst i regeringens værktøjskasse. Vi prioriterer danske ledige først. Jeg vil nu sige lidt mere om, hvad regeringen ser som mulige løsningsspor på rekrutteringsudfordringerne. Jeg kan naturligvis ikke referere fra forhandlingerne med arbejdsmarkedets parter, men jeg kan sige lidt om, hvad regeringen lægger vægt på. Som jeg allerede har nævnt, er det paradoksalt, at virksomhederne ikke kan få besat ledige stillinger, når vi har ledige danskere. Derfor har regeringen fokus på, hvordan man kan skabe et bedre match mellem ledige og virksomheder. Det kræver en indsats fra flere kanter, hvis vi skal lykkes. Jobcentrene og A-kasserne skal blive endnu bedre til at formidle job og til at opsøge virksomhederne. Og virksomhederne skal også blive endnu bedre til at bruge de kanaler, der for eksempel findes i jobcentrene og A-kasserne, for at komme i kontakt med de ledige. Det handler om at skabe det rigtige match, og det kræver, at alle lægger sig i scenen. Jobparate skal stå til rådighed for arbejdsmarkedet. Det er ret enkelt, og det gælder uanset, om der er mangel på arbejdskraft eller ej. Når der er mangel på arbejdskraft, kommer rådighedsspørgsmålet gerne til debat, og med god grund. Fordi det er selvfølgelig afgørende, at ledige står til rådighed for arbejdsmarkedet, og at de er aktive jobsøgende, når virksomhederne skriger efter arbejdskraft. Derfor er et fokuspunkt også for regeringen løbende at følge op på, om rådighedsreglerne bliver efterlevet, og om kommuner og A-kasser håndhæver dem korrekt. Og ender vi et sted, hvor der er behov for at stramme reglerne, så er vi naturligvis klar til at diskutere det. Et tredje fokuspunkt for regeringen er at styrke seniorernes tilknytning til arbejdsmarkedet. Det handler om at drage nytte af, at nogen gerne vil blive lidt længere på arbejdsmarkedet, og ikke lade gode, erfarne kræfter gå til spilde. Seniorer er ikke mere ledige end andre, når vi ser ned i tallene. Men bliver man som senior ledig, er vejen tilbage i beskæftigelse ofte længere end for andre aldersgrupper. Seniorernes kompetencer, erfaring og rutine burde være noget, som virksomheder, der mangler arbejdskraft, efterspørger. Som jeg tidligere har sagt, mener jeg, at vi skal have et forbud mod, at arbejdsgivere kan kræve, at ansøgere skal oplyse deres alder. Jeg ved godt, at man kan regne alderen ud, når man læser ansøgerens CV. Men hele pointen er jo, at arbejdsgiveren ikke på forhånd sorterer kandidater fra på deres alder, men at de bliver nødt til at læse selve ansøgningen, CV'et og forholde sig til dens indhold. Det fjerde fokuspunkt er udenlandsk arbejdskraft. Jeg ved godt, at det fylder meget hos nogle af Folketingets partier, men lige nu ligger vi på et historisk højt niveau af udenlandske arbejdstagere i Danmark. Danmark er en åben, dynamisk økonomi, som allerede i dag tiltrækker udenlandsk arbejdskraft. Som jeg nævnte tidligere, er regeringens udgangspunkt, at så længe der er jobparat ledige i Danmark, så er det også der, vi starter. Og lige nu er der en unik mulighed for at få flere med. Hvis der er områder, hvor det ikke er muligt at rekruttere dansk arbejdskraft, så skal vi naturligvis se ud over landets grænser. Og når vi retter blikket mod udenlandsk arbejdskraft, er regeringens udgangspunkt, at vi i meget højere grad skal udnytte mulighederne i arbejdskraftens frie bevægelighed i EU. Nu går samrådsspørgsmålet på, hvilke initiativer regeringen vil tage nu og her, for at danske virksomheder har adgang til den arbejdskraft, de har brug for. Og vi håber snart, vi kommer i mål med trepartsforhandlingerne. Hvis vi sætter lidt længere lys på, har regeringen netop lanceret udspillet Danmark kan mere 1.
Her i indgår en række forskellige initiativer, både ændringer i dimittendsatsen, som gerne skulle sikre, at nyuddannede ledige begynder jobsøgningen lidt hurtigere, men også initiativerne om omlægning af forskellige afgifter på skatteområdet, som samlet set fører til nogle skattelempelser, og samtidig også at afskaffe modregning i ægtefælles pension, er alt sammen noget, der bidrager til, at flere gerne vil og skal kunne bidrage på arbejdsmarkedet. Når vi taler om akut mangel på arbejdskraft, er der i sagens natur en kort bane med her og nu udfordringer, men det er vigtigt ikke at glemme det lidt længere perspektiv. Regeringen forhandler lige nu med arbejdsmarkedets parter om initiativer, som på den korte bane kan afhjælpe mangel på arbejdskraft. Danmark kan mere et adressere mangel på arbejdskraft på en lidt længere bane. Er det sidste, der kommer fra regeringens hånd til dagsordenen om mangel på arbejdskraft? Det må tiden selvfølgelig vise, men der er selvfølgelig også en grund til, at det hedder Danmark kan mere et. Regeringen følger løbende udviklingen, og vi er klar til at håndtere de udfordringer med mangel på arbejdskraft, som måtte opstå. Til gavn for danskerne og til gavn for dansk økonomi. Tak for ordet. Tak til ministeren for besvarelsen af samrådsspørgsmålet, og så giver jeg ordet til Hans Andersen, og derefter tager jeg to ind ad gangen. Så værsgo, Hans. Tak for det, og tak for ministerens besvarelse. Det er jo rigtigt, ministeren nævner trepartsforhandlingerne i et antal gange. Og spørgsmålet er jo, hvad det er for nogle ambitioner, der ligger. Ministeren bærer ind i de trepartsforhandlinger. Er det, at trepartsforhandlingerne kan øge arbejdsudbuddet i indeværende år med 500 eller med 1000, eller tæller vi 5000? Hvad er ambitionsniveauet? Indtil videre har vi jo ikke hørt noget, og nu har de været i gang et stykke tid. Så hvad er det, der... Hvor er det, vi kommer hen med dem? Vi er den opfattelse, at vi har brug for et, at trepartsforhandlingerne selvfølgelig går i den rigtige retning, men vi har også brug for, at regeringen her nu tager andre og yderligere initiativer gerne i samarbejde med Venstre. Virksomheden derude, de kan ikke vente til 22-23. Der er simpelthen ordre, der mistes. Der er kollegaer, som jo ikke får nye kollegaer, og derfor er der jo risiko, at virksomheden på et tidspunkt siger, jamen, så er det jo ikke her, vores fremtid skal ligge, så er det et andet sted. Og det vil jo være meget, meget kedeligt i en situation, hvor vi faktisk jo har mulighed for sammen at bringe Danmark videre. Det var det ene. Det andet er, har ministeren sendt et... Tidligere kaldte vi det hyrdebrev. Det ved jeg ikke, om det er ministeren også bruger den form for brev til kommunerne. Fordi kommunerne spiller jo en rolle her. Kommunerne kan jo sikre, gennem det er dem, der har ansvar for jobcentrene, at de i langt højere grad sikrer, at det her er noget, som enhver borgmester derude har helt øverst på dagsordenen. Og jeg, desværre har jeg ikke hørt og oplevet, at det står øverst i de budgetaftaler, der indgås i øjeblikket derude. Selvom det er jo det, når vi kigger ud af vinduet, der er det mest aktuelle, friserende problem overhovedet. Og jo er helt forudsætningen for, at vi kan levere vores velfærd, det er jo også i det offentlige sektor, at vi kan skaffe den fornødne arbejdskraft. Så hvad har ministeren taget initiativ i forhold til at sikre, at kommunerne og jobcentrene opprioriterer deres indsats? Og jeg sidder ikke her i dag, at skal skælde ud på jobcentrene. Det er jo sådan set, der er jo sådan set nogle politikere, der har valgt til at tage ansvaret for dem. Så det er sådan set den dialog, jeg spørger ind til, om ministeren har gjort noget konkret for at sikre, at kommunerne, 98 styk, gør en forskel her. Tak. Tak for det spørgsmål. Værsgo til ministeren for besvarelse. Jamen, tak for nogle gode spørgsmål. Først og fremmest spørger Hans Andersen ind til, hvad er ligesom ambitionen med treparten? Jamen, ambitionen er, og det er jo den måde, vi har delt det op på. Altså, vi har valgt at sige, at fra regeringens side, at vi har en her nu udfordring, som grundlæggende handler om at skabe bedre match mellem virksomheder
og de ledige, der står derude, og for den sags skyld bruge de værktøjer, der er til at både trykke på og skrue på i den forbindelse, som gerne skulle kunne virke med et meget, meget kort aftræk. Og det vil sige, målet med den øvelse er jo ikke, når vi snakker her nu, og når vi snakker bedre match. Altså der tror jeg ikke, man vil kunne udregne noget strukturelt arbejdsudbud på det. Det er ikke det, der er opdraget i trepartsforhandlingerne. Opdraget i trepartsforhandlingerne, det er jo at se på, hvordan kan virksomheder, og for den sags skyld kommuner, som er den anden del af det, Hans Andersen spørger ind til, blive bedre til at sikre, at de hver især formidler jobs, slår job op på de kanaler, hvor der så også kan formidles fra, for eksempel. Noget andet er nogle af de elementer, som jeg var inde på, som vi klart også mener skal indgå, nemlig at se på, hvordan undgår vi diskrimination af seniorer på arbejdsmarkedet. TV2 havde jo en synes jeg, meget sigende historie om, at hver fjerde virksomhed var ærlig omkring, at de frasorterede seniorer i ansøgningsbunkerne, på trods af, at man manglede arbejdskraft. Den seniortænketank, som jeg ved, at Hans Andersen også selv var med til at nedsætte i sin tid, og som afrapporterede tidligere i valgperioden, pegede jo også på, at der var en betydelig paradoksledighed for så vidt angår seniorer. Og den udfordring er der ikke noget, der tyder på, at blive mindre i lyset af situationen. Og så handler det jo selvfølgelig også om, med treparten, hvor vi også, og det er et svar på den anden del af spørgsmålet, har kommunerne med omkring bordet. Og det vil sige, at jeg har ikke for nuværende sendt det, Hans Andersen kalder et hyrdebrev til kommunerne, men jeg synes faktisk, det er en god idé, og det vil jeg da klart overveje at tage med fra samrådet her og gøre. Jeg skal deltage, som sikkert også andre ordfører skal, på KL's jobcamp om små 2 uger, hvor det jo klart også vil være et væsentligt element i min tale til forsamlingen og til alle de både borgmestre og jobcenterchefer og formænd for beskæftigelsesudvalget, og hvad det ligesom måtte være, der sidder til stede der. Og her i tror jeg, Hans Andersen har fuldstændig ret i, at kommunerne har en meget, meget vigtig rolle at spille i den her sammenhæng her. Og så bare til sidst, altså noget, der jo også er, vi har jo selvfølgelig en væsentlig opgave for Christiansborg i forhold til det lidt længere sigte, og det er jo det, vi fra regeringens side har foreslået med Danmark kan 1, og der er jo nu drøftelser, brede drøftelser i gang med alle Folketingets partier. Måske bliver det en stor samlet aftale, måske bliver det flere forskellige aftaler, hvor vi har en lang række forskellige elementer i spil. Vi har et element, som jeg i hvert fald lytter mig frem til, at regeringen og Venstre er meget enige om, nemlig at vi er nødt til at få markant flere af vores ikke-vestlige medborgere i gang, alt sammen med det håb, at de også finder vej til beskæftigelse. Det er jo ikke noget, der i det teoretiske arbejdsudbudsregnskab rigtig giver noget, men jeg ved i hvert fald, at vi deler grundlæggende målsætning om, at det gerne skal føre til ordinære lønnede timer. Det er jo det, der er hele ideen med det i hvert fald. Vi har en del af det samlede forslagsudspil, som bygger på, at vi både styrker grundfundamentet under virksomhedernes konkurrenceevne ved at styrke flexicurity-modellen, samtidig med, at vi giver nyuddannede ledige et lille ekstra puff for, at de kommer tidligere i gang med den jobsøgning, som de jo alle sammen ender med at komme i gang med, og heldigvis også ender med at finde vej til beskæftigelse. Vi har nogle elementer omkring, at afskaffe modregning i ægtefælles pension, hvis den anden ægtefælle er i arbejde. Det er noget, vi klart har en forudsætning om, vil føre til flere arbejdstimer i rigtig, rigtig mange familier. Og selvfølgelig en lang række elementer derudover. Så der er jo et lidt længere perspektiv med Danmark kan mere et. Der er et her og nu perspektiv, som grundlæggende handler om at matche ledige med virksomhedernes behov. Og så er der, som Hans Andersen rigtig siger, en opgave for kommunerne, som jeg vil tage det gode råd til mig, om det bliver i form af et hyrdebrev eller noget andet. Det synes jeg er en god idé. Og så er der jo selvfølgelig også, synes jeg, at man skylder at sige, de almindelige markedsmekanismer, forstået på den måde, at det er jo også både tilladt og muligt for virksomheder, hvad enten det er i den ene branche eller den anden branche, at tiltrække sig arbejdskraft ved at skabe bedre ansættelsesvilkår. At konkurrere med sine konkurrenter på den måde. Og det er jo altid tilladt i en fri og åben markedsøkonomi også at spille på de tangenter.
Og det synes jeg i hvert fald også, at virksomheder og arbejdsgiver derude i den nuværende situation. Jeg ved, at Joe Biden er kommet med et lignende budskab til amerikanske virksomheder. Ikke at man kan sammenligne de to lande, men de har også de samme typer af diskussioner lige nu i hvert fald. At det er da i hvert fald bare en opfordring herfra, uden at vi skal blande os fra hverken regeringens eller Christiansborgs side. Men så er det jo i en fri og åben markedsøkonomi også nogle tangenter, man kan spille på. Tak for den besvarelse. Så er det Niels Flemming Hansen fra Konservativ Folkeparti. Værsgo. Mange tak for det, og mange tak for svarene. Der er også nogle aspekter, der presser sig lidt på, fordi som min kollega fra Venstre, Hans Andersen, siger, det her det er jo nu. Det er jo ikke om 3 måneder eller om 6 måneder. Det er virksomheden, der står og bløder nu. Vi er i en situation, hvor vi har fået markant flere offentlige ansatte, og detailhandlen, som jeg kender lidt til, står i hvert fald og skriger. I øvrigt også på den voksne arbejdskraft, vil jeg godt sige. Men derudover hoteller og restauranter osv. Tre hurtige spørgsmål. Siri, som jo er her, hvor vi behandler udenlandske arbejdskraft, der kommer ind. Hvor langt er de fra deres eget service level på 30 dage? Og hvad vil man fra regeringens side gøre for at spørge den proces op, så de kommer i mål? Så er der den her krav til altså for at kunne få en ydelse, skal man også deltage. Det synes jeg er meget, meget væsentligt. Og der kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad ministeren tænker, at konsekvensen fremadrettet skal være i forhold til folk, som er i jobcenterregi og som siger ikke engang pænt nej tak, men bare siger nej tak til et fast arbejde. Der kunne jeg godt tænke mig at høre ministerens take på, hvad skal konsekvensen være på det. Og ja, lad os starte der. Tak. Det gør vi så. Og så er det Morten Dahlin fra Venstre. Værsgo. Tak for det, formand. Et par spørgsmål til ministeren. Først en opfølgning for min kollega Hans Andersens spørgsmål, og det var bare, om ministeren ikke ville genoverveje at sætte en konkret målsætning på, hvad ambitionerne skal være for de trepartsforhandlinger, der er lige nu. Altså, ministeren må vel have et eller andet tal i tanker, der man godt kunne tænke sig at opnå. Der er et behov på arbejdsmarkedet. Hvad er ministerens ambition egentlig der? Det er jo godt at melde ud, så man ser, at man kan komme i mål, men det at have en ambition, det er vel sådan set et positivt element. Så kunne ministeren ikke lige genoverveje det? Der er lavet en undersøgelse af, om dem, der så er ledige, rent faktisk står til rådighed for arbejdsmarkedet i Danmark, og ikke alle mulige teoretiske undersøgelser, man har faktisk spurgt dem selv, hvor de bliver spurgt ind til 3 parametre. Altså for det første, om de vil have et job, for det andet, om de rent faktisk har søgt et job, og for det tredje, om de er klar til at starte på det job inden for 2 uger. Ingen gang i morgen, men inden for 2 uger. Og hvis man lægger de 3 parametre ned, så angiver de selv, at det alligevel er 25%, der så ikke står til rådighed for arbejdsmarkedet. 25%. Hvad er ministerens reaktion på det? Og hvis ministerens reaktion er den, jeg håber, hvad har ministeren så tænkt sig at gøre ved det? Ja, tak for et par kontante spørgsmål. Værsgo til ministeren for besvarelse. Jamen, tak for det. Jamen tak for det. Først til Niels Flemming Hansen. Først og fremmest, altså tror jeg, og nu var det bare en kommentar, Niels Flemming Hansen sagde det, at flere og flere blev ansat i den offentlige sektor. Altså jeg synes i hvert fald, man skylder at have med i de ledighedstal, eller de beskæftigelsestal, som kom i går, der var det jo i høj grad den private sektor, som driver beskæftigelsesfremgangen. Og det har vi altså også en forventning om, vil fortsætte, og noget af det, der jo har drevet, hvad kan man sige, at den offentlige sektor, eller i hvert fald dele af den offentlige sektor, i, hvad kan man sige, de indledende, eller i løbet af coronakrisen, det var jo selvfølgelig de mange flere offentlige opgaver, der var med håndtering af coronasituationen, test med videre. Mange af de ting er jo under afvikling, og det vil sige, de mennesker, der har arbejdet der, i meget, meget hurtig hast, og heldigvis for det, er drevet tilbage over i den private sektor. Så det er bare for at sige, jeg synes, det skylder at være med i de beskæftigelsestal, der var i går, der var den private sektor, der drev jobfremgangen. I forhold til det konkrete spørgsmål omkring Siri, det skal jeg starte med at sige, det er jo udlænding- og integrationsministerens ressort, så derfor kan jeg ikke svare på det i detaljer, andet end at sige og bekræfte og dele ærgelsen over,
at der er lang sagsbehandlingstid i SIRI, og det er noget, regeringen er meget opmærksom på, og som jeg også ved i øvrigt indgår i de drøftelser, der er med alle partierne lige nu, oven på regeringens udspil. Derudover så spørger Niels Flemming Hansen ind til rådighedsforpligtelserne. Og der gælder jo forskellige regler for dagpengemodtagere og kontanthjælpsmodtagere, men helt grundlæggende så handler det jo om, at hvis ledige ikke opfylder rådighedsforpligtelsen, så skal de have en sanktion, og i sidste ende så også kan de miste ydelsen. Og rådigheds- og sanktionsreglerne for kontanthjælpsmodtagere blev senest strammet i 2018, men vi skal jo selvfølgelig blive ved med at følge udviklingen nøje og se, om der er behov for yderligere stramninger på området. En af de ting, vi jo for eksempel kan se, og det er også lidt et svar til Morten Dahlin, det er, at i maj 2021, så var der, jeg ved ikke, hvad det er for en specifik undersøgelse, som Morten Dahlin refererer til, det vil vi i hvert fald gerne se. Men i maj 2021, så var der 24% af jobparate kontanthjælpsmodtagere, som ikke havde registreret en jobsøgning, altså i en hel måned. Og det må jeg bare sige, det er jo ganske enkelt ikke godt nok. Og det nytter jo selvfølgelig ikke noget, hvis det er, at ledige ikke søger de stillinger, som virksomhederne selv slår op. Og derfor kommer det jo selvfølgelig til at være et element, at vi vil kigge på, om man skal stramme rådighedsforpligtelserne for så vidt angår jobsøgning. Og det var lidt et svar til Morten Dahlin også, men også en appel til om at dele den undersøgelse. Det gør sagtens, at jeg har læst den i en avis, men jeg vil i hvert fald ikke se det undersøgelsen. Og så spurgte Morten Dahlin også ind til ambition. Altså jeg tror igen, det er vigtigt at understrege, at der er ikke en, hvad kan man sige, en arbejdsudbudsambition med trepartsforhandlingerne. Altså parterne er indkaldt til trepartsforhandlingerne med det opdrag at forsøge at finde værktøjer og løsninger på de akutte her og nu matchudfordringer mellem virksomheder, ledige og generelt på arbejdsmarkedet. Drøftelserne om arbejdsudbud, de er i henholdsvis Finansministeriet, Beskæftigelsesministeriet, Udlændinge- og Integrationsministeriet og Skatteministeriet med Folketingets partier. Og bare for, at alle også ligesom er med på, hvad har været den udstukne opgave til arbejdsmarkedets parter, det har ikke været at bidrage til at tilvejebringe et strukturelt arbejdsudbud, som arbejdsudbud i USA's natur er, nemlig strukturelt. Det har været at forsøge at lette de flaskehalsudfordringer, der er her nu på arbejdsmarkedet, og med at gøre det nemmere, når nu er coronakrisen kastet alle klodser på arbejdsmarkedet op i luften, at bidrage til, at de så også lander på de rigtige pladser igen. Ja, tak. Der er stor spørgsmål, og det er fint. Samira Nerva fra Radikal Venstre. Værsgo. Tak. Jeg synes, det er meget interessant, som ministeren siger, som jeg er meget enig i, at vi ligesom er nødt til at se det her i to perspektiver, hvor det ene det er et her og nu problem, som jo faktisk er ret stort og ret alvorligt i forhold til arbejdskraftmanglen, og så er der noget på den lange bane. Men det ærger mig enormt meget, at her og nu sporet alene er med det her jobmatch med de briller på og i trepart. Og ministeren nævner selv, at så kan man have en lang diskussion omkring udenlandsk arbejdskraft og beløbsgrænse. Og det er jo der, hvor Radikale Venstre står og faktisk synes, at det er en løsning på her og nu problemet. Og hvis man ser på de seneste tal under normale forhold, altså hvor der ikke var corona, jamen så bidrager udenlandsk arbejdskraft jo med 167 milliarder kroner til BNP. Og det er ikke småtingsafdelingen, så det jeg jo godt kunne tænke mig at høre ministeren på, det er, om ikke man anerkender, at udenlandsk arbejdskraft jo bidrager til vækst og velfærd. Og jeg kan jo sidde tilbage med en undren over, hvorfor det ikke er en del af opdraget i forhold til trepartsforhandlingerne, når nu det er på den her måde. Og udenlandsk arbejdskraft, eller arbejdskraft i det hele taget, og hele spørgsmålet omkring arbejdsudbud, er jo også således, at det ikke er et nulsumsspil. Det behøver jo ikke at være sådan, at når der kommer, at fordi der er udenlandsk arbejdskraft, jamen så bliver der taget arbejdskraft eller arbejde fra andre. Det er netop de to spor. Og det er jo det, der er hele teorien bag arbejdsudbud også, at jamen, jo flere der bidrager, jo flere mennesker vi er i økonomien, jamen desto flere jobs er der også. Det ene udelukker ikke det andet. Og derfor kan jeg sidde tilbage med en undren over, at ministeren
ikke har lyst til at tænke mere hen i retning af udenlandsk arbejdskraft, som jo immer væk bidrager en hel del til dansk økonomi. Ja, tak, Samir. Og så er det Hans Andersen fra Venstre. Værsgo, Hans. Tak for det. Det er sådan, det er blot for at følge op på Samir Navas refleksioner og spørgsmål, fordi udenlands arbejdskraft, det er jo bestemt en gevinst, og de mennesker, der kommer ind på beløbsordningen, de bidrager jo hver sær med 300.000 til vores fællesskab årligt. Det er jo en kæmpe, kæmpe gevinst. Og derfor er det altså nærmest uforståeligt, at regeringen står så hårdt på, at lige præcis det element, det ønsker regeringen så ikke at ændre på. Men ministeren siger i dag, at vi er nødt til at kigge ud i EU. Nu er det jo sådan, at den mulighed er jo til stede i dag. Og så vidt jeg er orienteret, så er det i hvert fald ikke lykkes særlig høj grad for virksomheder at tiltrække arbejdskraft fra Spanien eller Portugal. Der er en lang række andre europæere her, og de er her i stor stil og bidrager til det danske samfund. Og derfor er det meget mærkeligt, at det med, at det skulle være et kæmpe problem at få arbejdskraft ind fra Australien eller fra USA eller Canada, at det er nærmest, altså, jeg ved ikke, man forstår det i hvert fald på den måde, at det er nærmest en trussel i forhold til de danske ledige, som jeg kan forstå, at regeringen så prioriterer allerhøjst. Og de danske ledige skal jo også i arbejde, og det sidder vi også og drøfter. Men det kan jo være sådan, at når der kommer en udenlandsk kvalificeret arbejdskraft hertil, så bidrager vedkommende jo faktisk til at skabe flere job, så de danske ledige kan komme i arbejde. Og det er det resonemang, jeg sådan set synes, at ministeren kortslutter ved at sige, at fokus skal så være på de danske ledige, at prioritere de danske ledige først, vil jeg sagt. Altså historien viser jo, at Danmark har haft gavn af, alle har haft gavn af, at der er kommet udenlandsk arbejdskraft hertil. Og de har sådan set været med til at bringe Danmark derhen, hvor Danmark står i dag. Og så er det altså meget mærkeligt og uforståeligt, at regeringen står så hårdt på lige præcis det, at der må ikke ændres noget på beløbsordningen. Og siden regeringen er trådt til, er jo sådan set også kun gået den gale vej med den ordning. Tak. Tak for de spørgsmål. Så er det ministeren. Værsgo. Jamen tak til både Samir og Hans Andersen. Lad mig starte med så måske i virkeligheden at prøve at formulere det lidt anderledes og med en anden indgangsvinkel. Fordi for det første, jeg er meget enig med Samir Nawa, når hun siger, at udenlandsk arbejdskraft er samlet set jo og helt åbenlyst en gevinst til det danske samfund. Bidrager til BNP langt de fleste, og der er jo i øvrigt jo også her efter coronatiden stadigvæk flere, end der næsten nogensinde har været. Altså i regeringen er vi ikke modstandere af udenlandsk arbejdskraft. Vi har dog den meget vigtige opmærksomhedspunkt, som er, at vi ønsker, at den udenlandske arbejdskraft, som kommer til Danmark og arbejder, de arbejder under ordnede forhold til nogle ordentlige lønninger, og at de heller ikke bidrager til at undergrave de gode lønninger og gode arbejdsforhold, som danske ansatte i samme brancher har. Det er meget, meget vigtigt. Og der er der jo forskellige diskussioner, der hele tiden kører. Noget af det vedrører EU-arbejdskraft. Noget vedrører forskellige nye og stadigvæk mere kreative former for ansættelser, såkaldte arm- og benvirksomheder, falske selvstændige. Det har mange forskellige navne. Vi ved jo, at social dumping ikke bare har været et problem, men stadigvæk er et problem. Og det er jo selvfølgelig også i det lys, at diskussionen om beløbsgrænse indgår. Når det er sagt, så er vi jo heller ikke der, hvor at vi blankt afviser noget som helst. Hverken at gøre det administrativt mindre bøvlet for virksomhederne, og jeg vil sådan set også sige, at vi afviser jo heller ikke i de drøftelser, der skal være, om Danmark kan mere, at de her ting på en eller anden måde indgår. Men vi har jo den grundposition og grundopfattelse, at vi ikke synes i udgangspunktet, at det er det rigtige
redskab at benytte sig af. Så har der jo så været fremme i debatten en række forskellige, synes jeg egentlig spændende forslag til, hvordan kan man så lave nogle mellemløsninger. Altså kunne man for eksempel, som jeg så, at Dansk Metals formand var ude med i Børsen, forestille sig, at man kunne lempe beløbsgrænsen for de virksomheder, man i øvrigt ved, påtager sig det ansvar, at man også uddanner lærlinge. Altså sådan, at man ikke med den ene hånd rekrutterer udenlandske arbejdskraft i øvrigt for et billigere beløb, end hvad det er i dag, uden at man samtidig er med til at uddanne den arbejdskraft af herboende danskere, som vi ved, vi har brug for i fremtiden. Altså, der er mange forskellige afarter af det, og vi er villige til at diskutere det hele, men vores grundsynspunkt er jo selvfølgelig, at vi synes, at man skal starte, dels synes selvfølgelig, og det tror jeg, mange er så enige om, at få danske ledige, mange af vores ikke-vestlige medborgere i arbejde, men at der jo sådan set også er, og det er jo et svar til Hans Andersen, at der er jo et arbejdsmarked, hvor der pt. Er 17 millioner arbejdsløse europæere, og at Danmark sammenlignet med Finland, Sverige, Tyskland og et par andre lande, er nogle af de dårligste til at slå ledige stillinger op på det fælles europæiske jobnet. Og det synes jeg også er noget, der skal adresseres, og lige præcis det her med udenlandske arbejdskraft, for så at vende tilbage til Samir Nawa, det er faktisk også noget, der bliver diskuteret i trepartsforhandlingerne, særligt med fokus på, hvordan kan staten bidrage til at hjælpe virksomhederne med at rekruttere den arbejdskraft, de mangler inden for EU's 27 medlemslande. Tak for besvarelsen. Så har jeg to mere. Det er Morten Dahlin, Venstre. Og så Bent Bøgsted skal holde sig klar op i Østervrå bagefter. Tak. Tak, formand. Først til ministerens orientering. De tal, jeg nævnte før, er fra Danmarks Statistiks arbejdskraftundersøgelse. Jeg undrer også lidt over ministerens regeringspolitik i forhold til udlændinge og udenlandsk arbejdskraft. Altså, det, man har gjort indtil videre som regering, det, man har gjort det sværere for udlændinge, der gerne vil arbejde og komme til Danmark. Så igen har man så hævet ydelserne for de udlændinge, der ikke arbejder i Danmark. Det synes jeg simpelthen er det stik modsatte, vi har brug for. Og derfor undrer det mig også, at ministeren så kategorisk jo afviser det. Og det har jeg simpelthen det har jeg meget svært ved at forstå. Og i den sammenhæng kunne jeg også spørge ministeren, hvad mener ministeren sådan set de højere ydelser, ministeren har givet til udlændinge, der ikke arbejder? Hvilken effekt har det haft i forhold til den arbejdskraftudfordring, som vi står med lige nu og her? Det er det ene spørgsmål. Det andet spørgsmål er sådan set bare en gentagelse af det, jeg spurgte om før. For når nu Danmarks Statistiks arbejdskraftundersøgelse viser, at der er 25% af de ledige samlet over både kontanthjælps- og dagpengesystemet, der ikke står til rådighed for arbejdsmarkedet. Har ministeren virkelig ikke nogen nye værktøjer, som ministeren ønsker at tage op af værktøjskassen for at løse det problem? Altså ledige, der siger nej til arbejde, fordi de ikke gider. Altså, vi har jo kunnet læse i dagspressen om Morten, der har læst filosofi på universitetet, og synes, det er utopisk at forestille sig, at han skal stå i en reception. Altså, jeg kan ikke forstå, at ministerens blod ikke koger af vrede over at se en sådan jobsnoppet holdning. Og hvorfor ministeren ikke har fremlagt en perlerække af initiativer for at komme det jobsnopperi til livs. Altså, herfra skal der lyde et klart budskab til Morten. Du er ikke for fin til at stå i en reception, og vi ønsker at gøre alt, hvad vi kan politisk, for at du selvfølgelig tager det job, eller som minimum, hvis du siger nej, så er det altså for egen regning. Har ministeren ikke nogen initiativer til at sørge for, at det sker? Ja, tak, Morten. Så er det Bent Bøgsted fra Østervågen, medlem af Dansk Folkeparti. Værsgo, Bent. Ja, tak. Jeg vil godt lige følge lidt op på det, som tidligere er blevet sagt også, fordi jeg synes jo, det er gennemgående et problem, når at arbejdsgiveren de råber på og skriger på, at de mangler arbejdskraft. Og så kan vi se, at der er rigtig mange virksomheder, de melder ikke ledige job ind til jobcenter, de melder ikke ledige job ind til A-kasserne eller til jobbanken eller nogen steder. De siger, at vi tager de ansøgninger, der kommer, eller også søger de måske i en avis, men de melder ikke jobben ind, og derfor kan det ikke komme til at ske det rigtige match, hvor man
man hjælper de ledige til at finde job. Kunne man ikke gøre noget for at få virksomhederne til at melde deres job ind, så alle kan se, hvor der er ledige i job, i stedet for at det er sådan lidt skjult? Og så skal jeg lige høre efter, i forbindelse med det her med mangel på arbejdskraft og hente arbejdskraft udefra. Hvordan ser det ud med den flaskehalsproblematik? Dækker det de områder, hvor arbejdsgiverne de siger, at de mangler arbejdskraft, eller er der nogle steder, hvor man skal kigge på at ændre i det område, der er omfattet af flaskehalsproblematikken? Det kunne også være noget der, men det er jo sådan, at hvis arbejdsgiverne de har nogle ledige stillinger, de vil ikke ansætte seniorer, fordi de er blevet for gamle, og de vil ikke ansætte mange indvandrere, fordi de ikke kan sprog, eller rigtig vil deltage på arbejdsmarkedet. De vil ikke have jobben. Men der er også en anden problematik med dagpengemodtagere. Nu så vi den her rengøringsfirma i København. De sagde, at de havde rigtig mange ledige job. Og så viser de deltidsstillinger, hvis dagpengemodtagere, de tager dem, så får de omberegnet deres dagpenge, så de ryger ned i dagpengesats. Var det ikke også noget, man skulle måske se på og forændre det? Det er en problematik, som vi har haft i siden de nye dagpengeregler er blevet lavet, at man får omberegnet dagpengene, og så mister man måske 6.000-8.000 om måneden, når man får lavet det, hvis man tager noget deltidsjob. Jeg skal bare høre ministeren, om ikke det var nogle af de områder, man kunne se på her og nu. Tak. Tak, det er modtaget, Bent. Jeg har så mange spørger på, derfor er jeg nødt til at tage Anne med, Anne Runderi Østergaard fra Venstre, og så tager jeg tre bagefter igen. Og I skal være kort præcis, kan jeg lige så godt sige. Ja, men det skal næstformanden love, at det bliver lige så kort og præcis, som formanden plejer at køre rundt i. Så. Jamen, det er fordi, jeg er lidt forvirret. Så jeg tænker måske, at ministeren kan hjælpe mig lidt med at opklare min forvirring her. Det er fordi, det jeg synes, vi lidt er kommet ind på i det her samråd, der er nogle ministeren taler om her og nu løsninger, uden de bliver sådan synderligt konkret af, hvad jeg kan høre. Der er nogle trepartsforhandlinger, som ikke rigtig vil give nogen arbejdsudbudseffekt af det, jeg hører. Det er i hvert fald ikke forventningen. Og ministeren har ikke tænkt sig at sætte nogle mål op, og det lyder ikke pokkers ambitiøst i sådan en venstre målsætningsøje med noget. Hvis det skal være præcist, som formand jo meget, meget gerne vil have, kan ministeren så ikke komme ind på, hvilken initiativer, hvilke løsninger ser ministeren, der kommer til at ske her fra, lad os bare sige, fra januar? Tak for det. Så er det ministeren. Tak for det. Først og fremmest start bagfra til Morten Dahlin. Altså bare endnu en gang mit uddybende svar fra tidligere runde. Altså, der er ikke fra hverken min eller regeringens side nogen kategorisk afvisning af at gøre noget som helst i forhold til at tiltrække den kvalificerede udenlandske arbejdskraft, som der vil være brug for. Og vi er sådan set villige til at drøfte, hvilke forskellige instrumenter. Jeg redegjorde bare for, hvad der har været indtil videre, og stadigvæk er vores position, for så vidt angår beløbsgrænsen, fordi vi synes, det er vigtigt, at den udenlandske arbejdskraft, der kommer til Danmark, rent faktisk også arbejder til nogle lønninger, på nogle arbejdsvilkår, på en måde, hvor man ikke risikerer at underminere danske kollegaer i samme branchers gode lønninger og gode arbejdsvilkår. Men i det skal ikke læses nogen kategorisk afvisning, fordi vi er selvfølgelig også meget lydhøre over for de virksomheder, der siger, at vi har brug for en bestemt type af ansat, som man kun kan få et bestemt sted uden for EU's grænser. Dertil, og det er jo det, der indgår i de trepartsforhandlinger, som jo er i gang, der kigger vi jo på, hvordan kan vi så hjælpe virksomheder med i endnu højere grad at tiltrække den kvalificerede arbejdskraft, man måtte have brug for blandt EU's 17 millioner arbejdsløse, hvor det ikke kræver nogen regelændringer eller lovændringer, fordi vi har fri bevægelighed inden for Europas grænser. Men at der er noget, der tyder på i hvert fald, at danske virksomheder ikke er lige så flittige til at lave rekrutteringen, slå jobbene op, så også borgere i andre europæiske lande rent faktisk ser det. Og det vil vi jo selvfølgelig gerne hjælpe det på vej om. Det er, altså i forståelsespapiret har vi jo peget på, altså
jobcentre i EU, tror jeg, vi kalder initiativet. Og når det er sagt, altså jeg tror ikke, at jeg vil anbefale, at det ligesom skal være på en konkret fysisk adresse i Madrid, fordi hvorfor i Madrid og ikke i Bilbao eller i Barcelona? Men der kan jo ligge nogle forskellige opgaver, hvad enten det er i regi af Work in Denmark eller det andre, eller om det er ambassaderne rundt omkring, som i endnu højere grad skal bistå danske virksomheder med at tiltrække den kvalificerede arbejdskraft, man måtte have brug for til bestemte typer af opgaver. Og så spørger Morten Dahlin endnu en gang ind til de tal fra Danmarks Statistik. De tal skal vi jo klart kigge ned i. Og sige, jeg er lige så oprevet over det, som Morten Dahlin er. Og var også dengang lige så oprevet over historien med Morten. Det er jo klart også en blandt mange historier, der har animeret regeringen til at sige, at vi kan godt tilskynde unge, nyuddannede, som jo er blandt de mest ressourcestærke i vores samfund med lange uddannelser, til at søge job endnu hurtigere. Og det er jo derfor, det indgår som et element i Danmark kan mere et. Jeg nævnte også før et andet eksempel på et sted, hvor man kunne skærpe rådighedsreglerne. Hvis det er, at man for eksempel kan se, at en ledig venten, det er en ledig dagpengemodtager eller ledig kontanthjælpsmodtager, ikke har søgt job i en hel måned, så er det da også helt klart værd at se på, om man kan stramme sanktionen i forhold til det. Og i øvrigt, så lytter vi jo altid hele tiden gerne til andre partiers gode input i forhold til det. Men grundlæggende så er det jo sådan, at vi har relativt stramme både rådighedsregler og sanktionsregler. Så der, hvor vi i virkeligheden jo altså er nødt til at bruge nogle flere kræfter, det er at sørge for, at de regler, som vi jo strammede allerede i den her, eller vedtog i hvert fald stramning af i den her valgperiode, at de så rent faktisk også bliver brugt af A-kasserne og af jobcentrene. Så til Bent Bøgsted. Først og fremmest vil jeg bare erklære mig enig i, at det er jo en grundlæggende udfordring i den her diskussion her, at der er et mismatch mellem de virksomheder, der, når de bliver spurgt, siger, at de mangler arbejdskraft, og så omfanget af virksomheder, som rent faktisk lægger jobordre ind til jobcentre og A-kasser. Altså, det kan danske virksomheder godt blive meget, meget bedre til, og ligesom at de kan blive bedre til rent faktisk at slå de stillinger op, hvor de mangler ansatte. Og det mener jeg faktisk også bør være i lyset af diskussionen en forpligtelse, som virksomhederne bør påtage sig. Og så har Bent Bøgsted jo også fuldstændig ret i, at der er jo mange nuancer i alle historier. Den der historie om rengøringsfirmaet Femstjerne havde jo den væsentlige nuance i sig, at grunden til, at det var vanskeligt at få medarbejdere, var fordi de havde tilrettelagt deres produktion på en sådan måde, at det kun var deltidsstillinger, de søgte efter. Og alt andet lige, så kan man jo i hvert fald godt have forståelse for, at langt de fleste danskere gerne vil arbejde fuldtid, så man kan forsørge sin familie fuldtid. Og hvis de så skal tage et deltidsarbejde, så er der selvfølgelig også den problemstilling, som Bent var inde på, at så bliver man, så kan det være vanskeligt at forene, når man ikke længere har det job med genberegning af dagpengesatsen osv. Og det vil vi selvfølgelig også gerne drøfte videre med folketingspartier i forbindelse med de drøftelser, der pågår lige nu. Og så spørger Anne Honoré ind til, hvad er målsætningen, når vi står 1. januar? Jamen altså, regeringens grundlæggende målsætning er jo, at de initiativer, vi også drøfter i forbindelse med Danmark kan mere et, altså det måtte være, at alle dem, vi måtte blive enige om, de skal ud og rulle så hurtigt som overhovedet muligt. Altså hvis Folketingets partier var villige til i morgen at lave en aftale, som i øvrigt holdt sig inden for de gældende forlig, der nu engang er, på en række områder, og vi kunne lovgive meget, meget hurtigt, så var regeringen også villig til, at det skulle træde i kraft så hurtigt som muligt. Ligesom at de initiativer, vi drøfter i trepartsregi, hele målet med det er jo også, at det også skal træde i kraft og hjælpe så hurtigt som overhovedet muligt. Tusind tak. Tiden løber jo altid i godt selskab. Jeg håber på lidt fleksibilitet. Vi kommer lidt senere i gang, at vi kan få det til at hænge sammen. Nu har jeg 4, og så er det jo meningen, at samrådsspørgeren skal slutte af. Jeg ved, at ministeren han har en stor kapacitet, og det har udvalgsmedlemmerne også til at stille korte, præcise spørgsmål. Så først så er det Lennart Damsborg Andersen fra Socialdemokratiet. Værsgo. Ja, tak for det, og tak til ministeren for svar, og også i virkeligheden tak for muligheden for at komme til at drøfte det her i udvalget.
I forhold til det her med rekrutteringen, altså vi er jo fuldstændig enige også i Socialdemokratiet i, at der er en problemstilling omkring at få besat de arbejdspladser, som der er derude. Så kan diskussionen jo så være, hvordan man skal gøre det, og hvilket omfang der er. Og det synes jeg, det er godt at få det berørt. De er udvalgets medlemmer, der var med på studietur i sidste uge til at besøge Storstrømmen og Femeren, de kunne jo også se, at der bevæger sig rigtig, rigtig meget udenlandsk arbejdskraft rundt der. Og der kommer til at komme rigtig, rigtig mange flere. Og det ville slet ikke kunne lade sig gøre og bygge det, hvis ikke det var, at vi har udenlandsk arbejdskraft til stede. Det, der er interessant, det er jo, at på de byggepladser og de byggerier, der er man i stand til fra uge til uge at rekruttere den nødvendige arbejdskraft fra EU. Sådan her. Det er ikke spor besværligt. Det får man, altså de firmaer, som arbejder der, de har deres kanaler, de får arbejdskraften rigtig, rigtig nemt. Det er egentlig bare for at sige, at der er i hvert fald ikke nogen ting i min optik, der siger, at det skulle være svært at få arbejdskraft fra EU, hvis man har lyst til det, og man søger på den rigtige måde. Og så vil jeg også godt kommentere lidt på det, som Bent Bøgsted han siger, for jeg synes, det var meget rigtigt det der med, hvordan er det lige arbejdsgiverne søger, og ministeren nævner det også, fordi at man har jo indtryk af, i hvert fald at nogle af dem søger med et opslag i Brugsen eller noget i den stil. Det er i hvert fald svært for folk at finde ud af, at der rent faktisk er et job derude. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at spørge, om det overhovedet kan lade sig gøre at svare på. Hvordan bliver det opgjort? Altså, det her med, at der mangler arbejdskraft, hvordan bliver det opgjort? Hvor kommer tallene fra? Og ikke for at stille spørgsmålstegn ved, at der mangler nogen, men det er mere, hvad er det for nogen jobs, der mangler, eller arbejdskraft, der mangler, og hvordan bliver det egentlig opgjort? For det synes jeg kan være meget interessant, fordi jeg synes, at der er et paradoks i, at vi på den ene side taler om, at der er virksomheder, der mangler arbejdskraft. Samtidig så har vi det faktum, som jeg nævnte før, det er nemt at få arbejdskraften fra EU. Det kan man få rigtig, rigtig nemt. Vi har også et paradoks, som ministeren jo nævner i, at der er ældre, der bliver sorteret fra, altså ældre, det er jeg selv, vil jeg sige, bliver sorteret fra på arbejdsmarkedet. Det kan man sige, det er i hvert fald et paradoks. Og så oven i det, at der i hvert fald er mere end 10.000 unge mennesker, der søger en læreplads, som der ikke kan få den. Og det synes jeg, der er et paradoks i den her diskussion, og det synes jeg da også, at det, man er nødt til at tage med ind og sige, hvordan er det, at virksomhederne stiller sig til rådighed for den arbejdskraft, der rent faktisk er der? Tak. Det er modtaget, Lennart. Så er det Hans Andersen fra Venstre. Værsgo. Tak for det. Vi havde et samråd for 14 dage siden, måske 3 uger siden, og der lyttede mig til, at ministeren var optaget af at se på, om reglerne i forhold til rådighed blev håndhævet. Nu lytter jeg mig til, sådan set, at ministeren i dag har sagt, at vi må også se på, om vi skal stramme reglerne. Så man kan sige, at regeringen bevæger sig nu i retning af det Venstre sådan set ønsker. Det vil jeg gerne kvittere for. Det er da rigtig godt, at der er bevægelse i regeringen. Og jeg lytter mig sådan set også til, at formanden for Metal måske kan skubbe på, for at regeringen også vil drøfte, om nu også, om ikke også vi skulle bruge værktøjet omkring beløbsordningen som en mulighed for at få kvalificeret udenlandsk arbejdskraft. Det er i hvert fald det, formanden for Metal og det siger, og det lytter jeg mig sådan set jo også til, at regeringen har taget ned. Så igen er der her jo bevægelse hos regeringen, og det er jo sådan set rigtig fint. Men altså, ligesom Anne-Honoré Østergaard spurgte til, altså, hvad sker der her nu? Og der kan man sige, der udstår i hvert fald svarene endnu. Der er jo ikke noget, jeg har ikke hørt nogen konkrete målsætninger for, hvad trepart skal føre til, og jeg har ikke hørt om nogle konkrete målsætninger for, hvad regeringen vil her nu for at sikre, at virksomheden derude kan få den arbejdskraft. Og ikke bare det, men jo også sikre, at de ledige kommer i job. For der er sådan set 2 snedere af mønten her. Og det er sådan set begge formål, vi skal have opfyldt. Tak. Tusind tak for det, Hans. Så har formanden lige tegnet sig selv. En af de ting, der bliver fremhævet i dag, er mine gode kollegaer herovre til venstre. Det er jo, at man har trukket folk ud af arbejdsmarkedet. Der vil bare gerne lige have ministeren til at fastslå, at det er fuldstændig rigtigt, at vi har lavet en ret til tidlig pension. Der er rigtig mange, der har søgt, og der er rigtig mange, der har fået den, og det ser ud til at gå meget glidensfri. Men der er ikke en eneste trukket ud på den ordning endnu. Ikke en. Og nu er det formanden, der har ordet, og så vil jeg sige, at der bliver sagt mange tal, og så videre. Jeg har lige talt op her til morgen, og jeg tænker, Anne, min gode næstformand, også har kigget dem.
det er, hvor mange elever, der er i skolepraktik på en bestemt teknisk skole, helt tilfældigvis i Aalborg. I dag, her til morgen, der var der 384. Og det er tilfældigvis nogen, der går inden for de områder, hvor arbejdsgiveren påstår, at der mangler arbejdskraft. Det er da et paradoks. Og jeg kan lige nævne, for eksempel, så går der ikke mindre end 80 elektrikerlærlinge, der ikke kan være ude hos en mester. Det er nogen, der har sagt ja. Ikke nogen med dogne robot eller nogen andre nogen. De har sagt ja til at få en uddannelse, men arbejdsgiveren vil ikke tage den endnu. Og derfor er jeg jo rigtig glad for, at vi har skolepraktik. For det viser sig efterfølgende, at de skal nok komme derud. Men her er altså nogle virksomheder, der svigter deres uddannelsesansvar. Det går jo ud fra, at vi er, at vi er enige om. 26 murer, 44 tømrere, og sådan kan blive ved. Alt sammen bliver til 384 på bare én enkelt teknisk skole i Danmark i dag. Og det synes jeg, at selvfølgelig en opfordring til at gøre noget ved. Jeg kender ikke til, om billedet er det samme resten af landet rundt. At det er særligt for nordjyske virksomheder, at de ikke tager. Det tvivler jeg på, at det er sådan. Det er bare et rigtig stort paradoks, som der også skal gøres noget ved, som vi også forstår, at Dansk Metals formand siger noget om, når han siger det her. Altså, vi kan godt kigge på nogle ting, men at det her problem, det også skal løses. Og så er det Niels Flemming Hansen. Værsgo. Tak skal du have. Jeg skal gøre det meget kort og bare sige, at som selvstændig erhvervsdrivende tager vi masser af elever, og jeg kan kun opfordre andre til at gøre det samme. Der er jo jobcentrene, der har været rigtig mange tal ude her på det sidste. Hvad jeg har hørt, så er det 13 milliarder, det koster at drive det, og hvis de dårlige jobcentre bliver lige så gode som de gode jobcentre, så vil man spare 1,5 milliard. Men det, jeg egentlig godt kunne tænke mig at høre lidt om, det er at sige, er der en forskel i de her jobcentre i, altså hvor hårde er de i forhold til sanktioner til folk, der siger nej tak til arbejde? Er der bevægelse i, at hvis jobcentret er konsekvent, så får vi også mere ud af vores penge, så at sige, og for flere folk i arbejde. Og så et sidste spørgsmål, dimittendsatsen, som skal sættes ned for at få færdigstuderende ud og arbejde, synes vi jo er en rigtig, rigtig fornuftig løsning i Det Konservative Folkeparti. Vil det være muligt at få det sat i gang tidligere end først i 1.23, som regeringen har lagt op til? Tak. Tak for det, og så lader vi ministeren svare på de fire indlæg, og så får Hans Andersen lov til at runde af. Værsgo. Tak for det. Starter bagfra. En del af det var nogle kommentarer til debatten fra Lennart Damsbo, og Lennart Damsbo spurgte konkret ind til de her meldinger på og opgørelser over mangel på arbejdskraft, hvor kommer de fra? Altså jeg tror, de kommer jo blandt andet fra den rekrutteringssurvey, som STAR laver, hvor man spørger virksomhederne via et spørgeskema, en stikprøve, og man spørger dem om status på de elektroniske opslag, som de har haft ude 3 måneder efter opslaget. Og det er så på baggrund af den, at man vurderer, hvor store eller små rekrutteringsudfordringer er der, og det er også med ophæng i den, at man sætter forskellige, at parterne, iranerne og så videre også udvælger forskellige jobtyper, uddannelsestyper på positivlisterne og så videre til nogle af de uddannelsesordninger, som man har. Og så er jeg jo meget enig i Lennart Damsbos bemærkninger omkring seniorerne. Og så til Hans Andersen, der noterer sig, at der er at regeringens holdninger udvikler sig. Naturligvis udvikler de sig, det gør de altid i lyset af, at virkeligheden udvikler sig. Og det er jo også rigtig noteret, at vi synes da helt klart også, at det er et bidrag i debatten, der er værd at diskutere, omkring beløbsgrænse og Dansk Metals formand, som Hans Andersen selv refererer til. Det man jo bare skal huske, en ting er, at Dansk Metals formand refererer til, at man kan lempe beløbsgrænsen, men han foreslår samtidig også, at det primært skal ske til de virksomheder, eller udelukkende, tror jeg, han gør, der rent faktisk påtager sig lærlingeforpligtelser. Altså, så der på den måde ligesom også i det er en stærk social kontrakt, og det synes vi da egentlig er spændende og værd at diskutere. Og så siger Hans Andersen, jamen hvad gør regeringen for at få flere ledige i job? Altså det går godt med at få flere ledige i job. Det gør det jo blandt andet på grund af den politik, som vi jo har ført sammen i løbet af pandemien,
og i håndteringen af den økonomiske krise. Ledige kommer i job lige nu, blandt andet fordi, at vi også har valgt at føre en aktiv krisepolitik. Og det har vi egentlig der gjort med så stor succes, at der aldrig har været flere mennesker i beskæftigelse, hvis man i hvert fald tager de seneste ledighedstal for gode varer. Så den del går godt, og det betyder ikke, at det ikke kan gå bedre. Altså Socialdemokratiet, som jo er mit parti, har jo i mange, mange årtier haft en drøm om fuld beskæftigelse. Og det er da en drøm, som vi stadigvæk forfølger, og som vi i øvrigt jo ser bedre muligheder for, end måske i mange, mange år, at indfri i den nuværende situation. Så var der selvfølgelig også spørgsmål om, hvad er målsætningen for treparten? Jamen målsætningen for treparten, det er, at vi kan blive enige om nogle værktøjer, der kan bringes i anvendelse og i spil så hurtigt som overhovedet muligt, og som kan lette virksomheders adgang til den nødvendige arbejdskraft, de har brug for. Og jeg kan i sagens natur ikke sige noget om alle de forslag og diskussioner, der lige nu er omkring trepartsbordet. Jeg har nævnt et par elementer, som er dem, vi fra regeringens side har budt ind med. Og vi både jo håber og forventer, at det er noget, vi snart kan blive enige om. Men det er der jo selvfølgelig, når det er tre parter, der skal forsøge at blive enige, jo heller ikke nogen garantier for, hvor lang tid der går. Så til Bjarne Laustsen, enig i bemærkningen omkring den mangeårige udfordring, vi har haft med, at for mange virksomheder i en hel del brancher, hvor man i øvrigt mangler arbejdskraft, ikke har påtaget sig de lærlingeforpligtelser, som man burde. Et af de få tidspunkter, hvor det er, vi har set en kraftig stigning i antallet af lærlinge, der er blevet antaget, det var jo i løbet af coronakrisen, og det var jo alt sammen kun fordi, at vi midlertidigt gik ind og dækkede virksomhedernes udgifter for at antage lærlinge med 90%. Men der er jo et eller andet, altså helt grundlæggende skævt ved, at staten skal ind og betale så stor en andel af udgiften for en arbejdskraft og til en uddannelsesforpligtelse, som virksomhederne og i øvrigt også selv har gavn af. Så vi håber jo selvfølgelig også på, at i takt med, at vi gør mere for at tilvejebringe den nødvendige arbejdskraft her nu, at virksomhederne så også vil forpligte sig til for alvor at indfri de målsætninger, vi tidligere også selv har sat i forskellige trepartsforhandlinger om at antage flere lærlinge. Og så er det jo fuldstændig rigtigt, hvad Bjarne Laustsen siger om, at der er jo ikke én sjæl endnu, der har påbegyndt udbetalingerne på tidlig pension. Så man kan ikke sige, at grunden til, at vi mangler arbejdskraft her nu, det er fordi, at der er en masse mennesker, der har fået tildelt tidlig pension. Det begynder de altså tidligst på fra 1. januar 2022, og der vil være en hel del af dem, som har søgt og fået bevilget tidlig pension, som først begynder 1. januar 2023 eller 1. januar 2024, men som bare har søgt for nogle tidligere årgange. Og så til Niels Flemming Hansen. Vi vil gerne forsøge at udarbejde et notat på skrift omkring forskellene i sanktioner. Det tror jeg ikke umiddelbart, at jeg har med her. Så det vil vi gerne oversende til ordføreren. Tusind tak for fleksibiliteten også. Så er det Hans Andersen til at runde af. Værsgo. Tak. Jeg skal gøre det kort. Altså det vi sådan set efterlyst i dag, det var jo, hvilke initiativer regeringen her nu ville tage fat på, for at sikre, at vi kunne skaffe den fornødne arbejdskraft. Og det er i hvert fald, det vi lytter os til, det er jo, at ministeren nævner trepartsforhandlingerne, men altså spørgsmålet er jo, hvor effektfuldt de vil være på den korte bane, og det er jo det, vi taler om. Jeg er helt med på, at regeringen har jo fremsat nogle andre forslag, som vi skal forhandle om sideløbende, og det ser vi frem til, og det vil vi gerne medvirke i. Men vi er den opfattelse, og skal gøre det kort, at de trepartsforhandlinger gør det jo ikke alene. Vi har sådan set brug for, at vi sammen tager initiativer, der kan sikre, at vi får skaffet noget mere arbejdskraft, at vi sikrer, at de ledige, men det kommer der et samråd om jo meget snart, bare lige en lille reklame, at vi er nødt til at have en lille runde omkring rådighedsreglerne. Vi var lidt inde på det i dag, men det kommer vi til at tage en ny runde om meget snart, fordi det er der også brug for at fortælle om med ministeren. Så det tror jeg var den måske lidt fattige konklusion på det her samråd. Så.
Men i hvert fald tak for en rigtig god debat fra både spørger og medspørger og til ministeren for at stille op. At det er, rammer jo lige ned i en meget aktuel debat, hvor der skal være forhandling og alt muligt andet. Så det er helt sikkert ikke det sidste ord, vi kommer til at høre i den her sag. Men giver det sidste her, som bliver nævnt anledning til ministeren for en yderligere kommentar, så skal der være plads til det. Endnu en gang tak for samrådet. Jeg ser altid frem til at dukke op i udvalget, når ordføreren fra Venstre eller andre partier kalder. Sådan. Så takker jeg for god ro og orden.